Hej, velkommen tilbage, mit navn er Ikix, og velkommen til Team Fortress. Skide godt lige nu der, for køre den lidt imellem Minecraft og Team Fortress. Men det er sgu to rigtig fede spil, og lad os starte som skab. Det er to rigtig fede spil, som jeg spiller faktisk en forholdsvis tit her, i hvert fald lige i perioden lige nu. Så altså, det er meget godt. Jeg ved om ham der, han ligner en spy, det er han ikke. Så who knew, ikke? Og det kunne godt lige være, at han lige helt lidt ud. Og det var det her, hvor man skulle køre vognen rundt. Det bliver skide godt det her, skal jeg mærke. Satan! Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, pua! Så kører vi. Skide godt. Det gik ikke forholdsvis okay. Det er sådan noget, hvor vi sådan skal flytte hver sin vogn over. Lol. Og jeg troede kun det var sådan, hvor der var et team, der skulle defende, og et team, der sådan skulle attack. Nej, det er det jo bare den her gang. Mine god! Fuck, de har også sådan to fucking heavies, mand. Hvad sker der? For helvede. Ej, det er lyst til, at han lige have. Jeg elsker også den her. Og det med, at han plukker så hurtigt, og så bare lader sygt. Det ser virkelig fedt ud. Han hedder med Pretty Boys eller noget. Ja, det er virkelig nice. Pretty Boys Pocket Pistol. Skide godt. Den er også ret lille, ikke? Så skyder den bare fucking højt. Så når han lader ikke, så bare... Så er jeg klar. mission begins in 30 seconds. Mission begins in 30 seconds. Well, yo. Mission begins in 10 seconds. Er vi klar, drenge? 4, 3, 2, 1. Jo, vi kører. For kom da de holder bare begge to knappen inde. Vi var klar. My god. Godt. Fuck man, vi blev også bare høvlet ned, men hvad sker der? Skal det for, vi har her mange defenders på vores hold? Vi har kun sådan 3 på den kart, da de var sådan så hele holdet. På deres. Men ja, det er lige meget. Fuldstændig ligegyldigt. Oh. My god! Oh lord. Last alive 77350. Skide godt. Alex Mihai 214. No. Det ser også bare fucking lækkert ud, han bare holder hånden ind i den fucking hat der. Yeah, let's kill. Inden jeg så hele tiden eller sådan noget, eller bare sådan forskellige top. What the fuck? Ej, de har sgu da et forspring, har de ikke det? Eller det havde de måske? Nå. Fuck, jeg er dårlig til det her lige nu. Hvad er det? Ja, man. Supply crate.
Jeg har ingen anelse om, hvad alt det her det går ud på, men jeg kan sige, at jeg har en supply crate her, og en supply crate her. Og en supply crate der, og en supply crate der. Det er vist det. Jeg mener nok, du skal bruge nøgler for at åbne dem eller sådan noget. Ja, det skal du vist nok. Ligesom i CSGO, det spiller jeg utrolig meget. Jeg tror bare ikke, jeg har tænkt mig at optage noget af det, fordi altså, jeg ved sgu ikke, det spiller lidt sådan, om ikke jeg har lyst til at optage, men jeg spiller det utrolig meget. Critical hit der, var. Serios! Watch. Hostless Guacha. Hvad er han? Jeg ved det ikke. Også fuldstændig vildt. Så kører vi. En af os egen. Det er lavet for helvede. For helvede! Ej, for helvede, ja. Jeg synes, jeg er sådan rigtig det eneste, der rent faktisk gør noget på den kart der. Skide godt teamwork, det der, drenge. For helvede, det skulle da... Jeg skulle da med blå. Fuck laver jeg? Og fordi jeg tænker sådan lidt, jeg er på vores side, så tænker jeg, jamen, så må det jo bare være... Fucking irriterende ham der med den fucking heavy der. Ej, for helvede. Det var den eneste, der gør noget på den fucking vogn der. Fuck, man. Jeg var sådan 4 mennesker om den der vogn. Jeg var ene mand. Jeg står bare her og bliver slagtet for holdet. For helvede. Og den der. Oh my god! Fuck, man. Jeg skulle lige kløve mig på næsen der, så jeg kunne ikke lige rykke min mus. Jeg ved godt, det var en pænt dårlig... Det var en pænt dårlig... Hvad hedder det? Undskyldning, men... Nå. Det var jo okay, det der. Så er du en svømmet. Fuck, det så godt ud. Oh my god. Nå, okay. Så den nye bane nu. Skide godt. Mine bedste øjeblikke. Det der, det skal jeg ikke kigge på, fordi det er ikke nogen særlig gode stats, men det har flest point med det er som soldier, der har fået 20 point i en runde. Det er skide godt. High Tower. Selvfølgelig. Der tænker jeg lidt, at vi er... Vi tager heavy. Man føler sig bare langsom, helt vildt langsom som heavy. Men efter man har været scout, tænker man bare, oh my god, kom i gang. Så kører vi, drenge. Nå, okay. Det var kun en opvarmning der. Skide godt det der. Kom nu, vi skal rykke med den her fucking vogn her. Jeg styrer på de shit her. Jeg gør det her alene. Skide godt der. Fuck, jeg offrer mig bare for holdet, mand. Det er vildt der. Nå. Så har han bare sat en sentry der.
han er knive Sam. Sam han er kniv. Det går sgu da noget bedre nu, men nu ligger vi sgu da foran. Skide godt. Kom nu dø. Ja. Okay. Jeg gjorde det med YouTube 00. Den er træls, den der sensor der, den skal bare dø. Okay, den dræber simpelthen seriøst alt den sensor der. Den skal bare væk. Den skal skaffe sig vejen. Yeah. Watch your step. Gør lige der bare står. Jeg er japaner. Fuck japaner. Ej, den er... Gå nu væk. Nå, lort. Det gik ikke så godt. Og nu er den der sensor også bare... Den over i vejen. Skide godt. Jeg tror ikke rigtig, der er nogen, der forstår princippet. Jeg tror ikke rigtig, der er nogen fra mit hold, der forstår princippet i at vinde det her. Der er ikke rigtig nogen, der ligesom hjælper med den, med den kart der. Fuck, laver han der? Watch your step. Okay. Jeg ser ikke, hvordan den ikke. Det er skide godt det der med, ja mand, så er lige en mere med til at hjælpe mig. Nej, så smutter han bare. Fint. Fuck, det er ungt det her. Skide godt. Ej. Og så lige en der om headshot på mig. Står lige en helt bagved, står lige. Tilstrækkeligt dødelig. Specialized. Det er noget jeg lige ser det stå. Fuck hvor det han er. Det var lige noget spil våben. Det var... Jeg ved ikke lige nogle gange som mit CPU fucker bare helt op. Eller jeg ved ikke det er bare mig der ikke rigtig tænker mig om. Fuck man deres kart den er fucking tæt på os. Det er skide godt det der. Hold lige bare styr på det her. Jo, nej, kom nu, dø. Come on. Kom så frem din hat. Nå. Blodtørst. Det er en det hedder. Bitches. Fuck, de kommer ind her. Kom ind. Nej, kom nu. Fuck, gå nu væk. Jeg får da dræbt sådan pænt mange, men ja. Det var ikke sådan vildt godt for holdet. Vi er faktisk sådan pænt tæt på nu. Og når den skal sådan videre os. Okay, så den skal sådan pænt langt væk. Så det er sådan... Vi er sådan lige på lige fod cirka. Ej, vi er faktisk foran. Vi kan jo selvfølgelig se den her mål dernede, hvis der er nogen, der er helt spasset til spiller, så kan I se lidt nede i den mål dernede. Ej, det var måske heller ikke så helt pænt sagt, men ja. Helt vildt spasset til spiller her, det er måske også helt vildt hårdt sagt. Nej! Bare! We got the Crasher 563. Wow.
tror lige jeg så en den. Kan vi gøre komme så? Hvordan skal det? Ah, dø! Ja, godt. Fuck, jeg dør. Jeg dør. Ja. Jeg tænker, vi skifter class til... Skal vi prøve en sniper? Vi skal prøve en sniper. Jeg er elendig med sniper, men jeg prøver alligevel. Lige hvorfor jeg ikke lige skal prøve det. Så I må ikke skælde mig ud, hvis jeg er lidt dårlig. Ej, for helvede, kom nu her. Bitch. Nej, okay. Det er ikke så godt. Jeg kan mærke, at DK Ory er noget lille læst, men jeg kan mærke, at han har den. Jeg kan mærke, at han løfter teamet op. Ja, man kan ikke ramme dem herfra. Man kan ramme dem igennem der. Jeg tror, det er sådan noget skydesikker glas eller sådan noget. Minegart! Dammit. Ja, han hedder Orykowski. Ja, Orykowski. Orykowski, tror jeg han hedder, altså. Orykowski. For sådan en stil. Et eller andet stil. Ja, et eller andet i den stil, okay. Ups. Minegart! Bitches! Ja, man, jeg dræbte din sniper, fuck, jeg vil. Det er jo. Lige meget, vi tror lige vi skal så klare os til en spy, selvom vi heller ikke har nogen særlig syge spy skills, men vi kan lige så lige prøve, og så kan vi prøve at se hvor dårlig jeg rent faktisk er som spy. Det er skide godt. Men det handler jo bare om at blive bedre, så... Hvordan er nu? Er det ikke E? Nej, det er ikke E, det er Q. Det er heller ikke Q. Ja, det er sådan, at det er højklik. Ja, så kan vi lige... Ej. Ja. Okay, så vi har godt nok helt skide godt. Jeg mærker, jeg har ham der. Kan man ikke tage ham, mens man er... Nej, åbenbart ikke. Nå. Jeg troede ellers godt, man kunne det, mens man var usynlig. Det må ikke. Nu kommer man bare ikke. Man kan godt gøre sådan der, men så kan man bare ikke. Så når man er, så kan man bare ikke. Så skal man gøre sådan der. Og så kan man. Okay. Skide godt. Jeg tænker bare lige at gøre mig usynlig her, og så siger vi. Hopper vi lige ud i det hele her. Så. Skide godt. Fuck, jeg er vild til det her, mand. Shit. Minegart. Nå, kisser. Så kan vi lige tage en ekstra gang med vores spy her. Nå. Case og blodtørst. Nå, men lad os tage en anden class. Lad os gå tilbage til scout igen, det kunne jeg godt lide. Okay. Der var en. Fucking på hammer! Dem. Okay, på smæk ham der, jeg kan mærke det! Jo. Jeg tror, jeg går ind og så får lige lidt medical help her. Skide godt. Okay, dårligt til at ramme endnu, men hvad sker der? Skal jeg ham?
fuck blev han af? Ej. Goddammit. Ved du hvad? Vi er optaget 20 minutter, så jeg vil meget gerne sige tak til jer, der gik med. Og like, subscribe og kommenter for at ligesom at vise, at de supporter mig, og I rent faktisk gider se det, jeg laver. Det gør mig rigtig glad, og det vil helt klart hjælpe mig meget mere til at fortsætte med det, jeg laver. Og gå ind og tjek min Twitch ud, og min Steam ud. Det hænger sådan lidt sammen med Twitch og Steam, det er, at jeg lægger notifikationer ud på Steam, når det er, at jeg streamer på Twitch. Og samtidig så er der også nogle gange, hvis jeg sidder og spiller et multiplayer-spil i Twitch, så kan det være, ikke join mig eller et eller andet, ikke? Så det hører lidt med, men helt lortet, det ligger i beskrivelsen. Der ligger både link til Twitch og til Steam. Min Steam-gruppe der. Så gå ind og join min Steam-gruppe og follow mig på Twitch. Så indtil sidste gang, så er jeg Ikix, og vi ses.